Hej derude. Håber I har en rigtig god fredag. Weekenden nærmer sig lige rundt om hjørnet. Vi har rundet de 100 subs her på kanalen. Let's go! Og hvilken weekend vi har i vente. Ikke bare her på Calcio på dansk, men også bare i Saland generelt. Kæmpe kampe lørdag. Juventus mod Milan, efterfulgt af Atalanta mod Napoli. Det er altså fire af de allerstørste hold i øjeblikket, der tørner sammen. Så sørg for at rydde alt, hvad I skal lørdag 18-23. Der er der altså Calcio. Og ja, det er også det, der pryder noget af det på dagens forside af La Gazzetta dello Sport, fordi det er jo de lyserøde sider, så selvfølgelig skal vi ind og kigge nærmere på, hvad der foregår i Italien, hvad der bliver skrevet om. Og her en forsiden fra i dag, fredag den 17. januar. Der er jo altså godt gang i transferrygterne rundt omkring. Det er også noget af det, der fylder her. Her en spiller, som man lægger op til, kunne være et godt fit for Conceição. Kender ham jo, portugiseren João Felix, sættes i forbindelse med Milan. Hvordan det stagnerede lidt med de her rygter med Marcus Rashford og med Kyle Walker fra Premier League. Herop Premier League interesse i Andrea Cambiaso, den her dygtige bak fra Juve, hvor Pep Guardiola står i døren og vinker. Det kan vi se herover. Det kommer til et øjeblik herover. Også et ret interessant fokus i dagens Gazzetta, foruden Jannik Sinner, der bare trumler og trumler derudad. De har ikke bare verdens bedste fodboldliga, de har også verdens bedste tennisspiller for herrer. Han er altså i gang med en god turnering igen nede i Australian Open. Det skal det ikke handle om her. Her med Inters reserver, der får med den helt store høtyv i dag. Det lever altså ikke op til Simone Inzaghi, Beppe Marotta og Inters forventninger, det de får fra B-kæden her. Det kan vi vende tilbage til, for lad os starte her og kigge på, som sagt, Pep Guardiola står i døren til John Tolis kontor og spørger, hvad skal du egentlig have for Andrea Cambiaso? For der er interesse for den her dygtige italienske bak, som også godt kan lide det her, som Pep rigtig godt kan lide på sin hold, og gå ind og tage en aktiv del af det opbyggende spil, gå ind og blive den her ekstra midtbanespiller. Men som skrevet står, så vil de altså have 60-65 millioner euro. Det er det, som City angiveligt skulle være klar til at byde Juventus, selvom de er presset på pengepunkten, så vil de altså have omkring 80. Og det rygterne går på, det startede sådan relativt i det små, voksede så større og større hen over den her uge, og så kom det altså frem i løbet af torsdagen, at der skulle være afgivet et bud, der skulle være forhandlinger i gang, både mellem klubberne og også på det personlige plan. Det vil være et stort slag, men har Juve råd til at sige nej til City og til de her mange millioner? Det spekuleres der allerede i nu her, at man ikke rigtig er i en position til at gøre det. Man har allerede nye kandidater op og vinde, og det seneste nyt, det er jo, at man mødes i dag for at forhandle en pris, og at man måske finder et mellemleje omkring de her 65-70 millioner euro, og ikke 60 eller 80, som var udgangspunktet fra de to partnere. Men det vil være et kæmpe tab. Han har været en af Juves bedste i den her sæson. Cambiaso synes jeg også en spiller, som jeg godt kunne se vokse gradvist under Motta, hvis han får tid, får lov til at få det her koncept inkorporeret. Hansko har været nævnt nogle gange, også her Fikayo Tomori, som dog er blevet en meget vigtig mand for Sergio Conceição, efter han tog over i AC Milan. Det er måske ikke så sandsynligt længere. Kevin Danso, ja, kan jeg godt tvivle om at have niveauet til det. Og så her en Georgier, Saba Goglicic, som igen, det er også lidt mere en lotto-kupon, hvis man giver afkald på en så stor og etableret profil som Cambiaso. Så var ham her jo tidligere inde i billedet, Araujo fra FC Barcelona. Han lavede noget af U-turn i løbet af den her uge. I de første dage af ugen startede med at sige, at jeg skal ikke spille længere for Barcelona, og så nærmest 30 timer senere, så var han op på kontoret hos Deco og sige, jeg vil egentlig gerne spille alligevel, og var med mod Real Betis, så det virker usandsynligt, at han skal til Juventus. Araujo, at han er tilbage i kridthuset i FC Barcelona. Her fokus selvfølgelig, som jeg også sagde, stor kamp fra Torino, Juventus Milan, husk det, kl. 18.00. Og så er der kig på det, der sker i Juventus, og det har jo været en travl sommer. Douglas Luiz, Di Gregorio, Thuram, Artic, Cabal, Kalulu, Nico Gonzalez, Conceição, Koopmeiners og nu de seneste skud på stammen. Kolo
Myani er ankommet fra Paris Saint-Germain, hvor han ikke ligefrem var en spiller, som Luis Enrique kiggede til, har gennemgået lægetjek og er i spil til at være med i den her kamp mod Milan lørdag. Og så har man altså også hentet ham her, Alberto Costa fra Vitória Guimarães, der kan spille i forsvaret. Ja, og så er der sådan lidt, man kigger på det, hvad har lykkes på transfermarkedet for Juventus. Der er tale om, at Douglas Luiz, det her dyrt indkøbte stjerneskud, han slet ikke fungerer, og man er nu allerede klar til at sige, at det er ikke et projekt, der bliver til noget. Di Gregorio har været en af de bedre keeper i en sæson, hvor keeperne er lidt lavt hængende. Synes jeg, Thuram passer meget godt sammen med Locatelli. Cabal skadet i øjeblikket. Kalily, målscorer senest mod Atalanta. Nico Gonzalez har også spillet den her falske nier på det seneste. Det er jo ikke der, han er bedst, der hvor Juventus får mest ud af ham. Så det kan måske ændre på det med, at Myani er kommet til. Kobe Miners også stadigvæk et meget stort spørgsmålstegn. Conceição, en af de mest udfordrende spillere, når han har været til rådighed. FC Porto som sin far står altså over for hinanden i weekenden her. Francisco Conceição og Sergio Conceição. Og så er der fokus herover på, at nu er det Mottas tur, står der. Det er jo lidt sjovt, når vi lige har været hen og kigge på den anden side hen med alle de indkøb. Hvor mange parrede Motta egentlig og i og for sig på i sommerens vindue. Det er det helt store spørgsmål. Hvor meget var John Tully indover, hvor meget var Thiago Motta indover. Men han fik i hvert fald masser af spillere ind. Her bliver der skrevet lidt i Gazzetta om, at Myani, han er en spiller for Motta. Han er en Motta-spiller. Vlahovic, ikke den her type, som Motta bryder sig om. Myani minder mere om Zirkzee, som han jo havde stor succes med i Bologna sidste år. Havde en kanonsæson. Zirkzee, der også førte til det her skifte til Manchester United. Men han bryder sig ikke om en statisk angriber, og den måde, som Vlahovic han fortolker rollen på. Han vil have noget fleksibilitet. Meget godt vist her, hvordan Myani han kan starte centralt og spille de to kanter, kan lægge og flakke rundt og både lægge mellem midtstopper og bak, lægge og genere de to midtstopper, hvis man møder en firebakkæde. Han kan mange ting, men der er også to forskellige udgaver af Kolo Myani. Der er tiden fra Frankfurt, hvor han var glohed, og så er der tiden efter den her afbrænder i VM-finalen, den her afbrænder på Emi Martinez i VM-finalen mod Argentina. Der har han ikke været den samme, og det har ikke været noget særligt godt ophold i Paris, han har haft sig. Så hvad er det for en udgave af Kolo Myani, man får sig? Det er det helt store spørgsmålstegn, men Motta og Gazzetta mener altså, at han er en mand fra Motta i langt højere grad end Dusan Vlahovic. Hvad skal der ske med Vlahovic? Været muskelskade på det seneste. Det var også noget, der hæfter til hans navn. De her mange små skader, så spiller han i en 5-6 kampe, så er han ude i en 3-4 stykker. Kunne man allerede overveje at skifte ham afsted nu her, og er der aftager til ham. Arsenal mangler en angriber. Hans navn, Vlahovic, har været sat i forbindelse med Arsenal flere gange. Bliver det en lejeaftale i første omgang, eller kan Arsenal finde de penge, som Juventus gerne vil have for Dusan Vlahovic? Det bliver interessant at følge i de resterende uger af transfervinduet. Her er der så fokus på både en portugiser, der er kommet til og startet rigtig godt i sin Milan-tid, men også hvorvidt João Felix kunne være en mand, som Conceição kunne skele til. Så er der de her snakker om, hvor langt er vi i de reelle forhandlinger med en Marcus Rashford, en Kyle Walker, og kunne de passe ind? Altså, jeg har det sådan med alle tre faktisk. Lad være. Måske Rashford, jo, det kunne være ganske interessant, men João Felix, jeg ser det overhovedet ikke blive et match, også bare i forhold til, hvad for en vidunderdreng han var, og så hoppe ind og kigge på her produktionen sidenhen, at han brød igennem i Benfica og blev så dyrt et indkøbt spillerprojekt, vil jeg nærmest kalde det, i Atletico. Det var så uvandt, at Diego Simeone brugte så mange penge, og han var jo ikke en Simeone-spiller, det har tiden også bare vist her, og siden der er altså flop-ophold i Chelsea. Barcelona flop-ophold også nu tilbage i Chelsea, hvor han overhovedet ikke kan bide sig på med alle de offensive indkøb, de også har lavet her. Så João Felix i Milan, hvis jeg skulle rådgive Redbird og Zlatan og andet, så sige, lad være med Kyle Walker. Måske Marcus Rashford, måske starte med en lejeaftale på ham.
det kunne være noget, der kunne give noget til den her offensiv her. Så er der også lidt fokus på Jose Mourinho, der har snøren ud efter ikke kun Strahinja Pavlovic, der kom til i sommer. Han er allerede på vej ud af bagdøren. Fenerbahce, hvor Mourinho jo nu er træner. Og så også Noah Okafor bliver sat i forbindelse med Fenerbahce igen. Han skulle jo angiveligt have haft et skifte til Salzburg på plads, men det glippede. Det her lægeophold, det tjek, der er i forbindelse med det, og det gennemførte han altså ikke noget Okafor, så han er stadigvæk Milan-mand, men man arbejder altså stadig på at få skibet ham afsted i det her vindue. Så er der lidt fokus på det, der venter, den her kamp mod Juventus, at Quattro Campi, at man ændrer på 4 positioner. Conceição, de er altså tvunget, mange af dem, der er en karantæne til Marotta. Pulisic gik ud, det samme gjorde Malik Thiaw, så Gabia glider ind sammen med Tomori i midterforsvaret. Benacer skal ind og spille på midtbanen, og så bliver det Tam Abraham, hvis han er fedt, der skal spille i angrebet. Og så er det altså også 5. gang ud af 5 mulige, at han bliver nødsaget til at skifte hold gang for gang og kamp for kamp. Sergio Conceição, han har altså ikke haft mulighed for at spille med samme startelver 2 kampe i streg nu, men han har det jo med at forvente dem. De skal åbenbart bagud, før de kan vende det til sejr. Gjorde det altså også i tirsdags mod Como, da man kom tilbage fra 0-1 og vandt med 2-1. Og så er der altså et nostalgisk tilbageblik, også med henblik på den her store kamp kl. 18 lørdag mellem Juve og Milan. Fokus på 10'eren. Og man kan sige, at 10'eren er sådan i et bredt bekendtskab en uddøende race i international fodbold. Den bliver ikke brugt så ofte før, men lad os lige dvæle med et par af de her, der bliver nævnt. Michel Platini og her Rivera. 2 af de allerstørste i seriehistorien, og så også med fokus på, hvad der ellers har været af 10'er gennem historien i de her 2 store klubber. Omar Sivori, Roberto Baggio, Alessandro Del Piero, 2 folk, der hænger på bagvæggen fra Reshirt her. Zinedine Zidane. Det er nogle relativt store KF'er, så heroppe også Ruud Gullit, Dejan Savicevic, Rui Costa og Kaká. Der er noget at leve op til for de 2 nuværende 10'er, Kenan Yildiz og Rafael Leao på de 2 mandskaber. Det er godt nok nogle store kanoner, nogle store 10'er, der har været på de her 2 store hold. Lad os bare håbe, at et par af de her folk, de leverer lørdag aften, for det er måske det, der skal til. Ellers kunne man godt frygte, at det bliver en 0-0. 1-0, 1-1 kamp, men Kenan Yildiz og Rafael Leao krydset fingre herfra, at de altså har et eller andet i posen, der kan give noget fyrværkeri i det opgør. Der har kun været 4 mål i de seneste 5 seriekampe mellem Juve og Milan. Lad os håbe, at det ændrer sig. Og så den her er ret interessant, synes jeg. Det nævnte jeg også indledningsvis, da vi havde forsiden vist det her med inter du non funciona, at det fungerer ikke Inters B-kæde, og fremhævet et par af dem her. Asllani, Taremi, der har fået muligheden efter Thuram har været ude de seneste par kampe. Fratesi, Zielinski har også spillet på midtbanen med Calhanoglu og Mkhitaryan ude på det seneste. Og så her nogle, der spiller en lidt mindre rolle. Arnautovic, Buchanan, Correa, Martinez, Palacios. Der er fokus på, hvor lidt valuta Marotta Inzaghi egentlig får for den her B-kæde, og at det ikke har været særlig godt for de normale reserver, at han mere eller mindre skal have A-kæden til rådighed. Men må ikke, at de kan klare den i den her weekend, hvor de altså har en kamp mod Empoli. De burde altså være i stand til at sætte pres på, og lad det bare være en overgang på det her hold med en stor udekamp. Napoli skal en tur til Bergamo og spille mod Atalanta. Topopgøret i den her spillerunde. Gasparini mod Conte. Man kommer ikke til at hoppe så meget ned i det her, men Retegui vendte tilbage med mål mod Juve. Neres, aftageren fra Kvitja Kvaratskhelia, som man nu kan sige, han er endegyldigt skibet afsted. Han er fortid i CAR, landet i Paris, i gang med sit lægetjek der, og skulle angiveligt 7-doble sin løn med det her skifte fra Napoli til Paris, og så kan man måske godt forstå, at både Di Laurentiis sagde nej tak, og at Kvitja Kvaratskhelia i sidste ende sagde ja tak til Paris og det her projekt under Luis Enrique. Lidt mere her. Fokus på midtbaneduellen mellem Ederson og Anguissa. 2 folk, der virkelig er i god form i øjeblikket. Bliver også spændende at se. Og så her lidt fokus på fredagskampen. Ranieri mod Patrick Vieira. Roma mod Genoa. Og selvfølgelig med en dansker her.
Pinamonti på top, og så et Roma-hold, der kan kravle opad i tabellen. Det bliver ret spændende. Nicolai Leali, en af de målmænd, sammen med Miles Villa, der faktisk gør det bedst, når man kigger på forhindrede mål i forhold til de skud, der har været imod. Og så er han jo i gang med Ranieri nu at finde sin ideelle opstilling. Man kan sige her, at det er så Pisilli og ikke Pellegrini, der er valgt, men ellers så er det den her 3-5-2 Indicar, Hummels, Mancini er ved at blive mejslet i granit, Angelino og Salemakers på de to wingbacks, altså ikke nogen El Shaarawy, ikke nogen Celik eller lignende, så det er han også ved at finde ind til. Paredes, Koné har været rigtig gode på midtbanen, Dovbyk er begyndt at finde ind i et godt samspil med Dybala, så Roma begynder at rykke på sig. Kan de fortsætte det, så skal der også 3 point på kontoen mod et Genoa-hold, der altid kan gøre kampene bøvlet. Her til aller sidst lidt fokus på Fiorentina. Torino, det mødes tidligt på søndag, og det er målmandsduellen, der er i fokus der. David De Gea og Milinkovic-Savic, 2 af de keeper, der sådan gør det bedst i forhold til redninger, redningsprocenter og lignende, så er det altså to gutter, der rangerer ganske højt her. Fiorentina, ja, de skal gerne rejse sig igen efter at de tabte til Monza i seneste spillerunde, og generelt har været med pil nedad. Det har været en nedadgående formkurve for La Viola. Det synes jeg, vi slutter på her. Som sagt, altså en kæmpe CA-weekend. Jeg håber, I har tid og sørget for, at I har weekenden fri til at se så mange af de her 10 kampe, der er for den her spillerunde her. I kan måske også byde ind med at sige, hvad I glæder jer allermest til i weekenden. Er det det her fredagsopgør mellem Roma og Genoa? Er det lørdagsprogrammet, der ser ret lækkert ud? Er det om B-kæden for en, der kan levere på en søndag? Eller er det hvem af de 2 keeper, De Gea og Milinkovic-Savic, der trækker sig sejrigt ud af den her duel mellem Fiorentina og Torino? Som sagt, masser at tale om. Det kommer der også til at foregå herinde. Fremadrettet fortsætter med at lave de lyserøde sider. Der er nye partnernyheder på vej. Måske allerede fra næste uge, hvor vi kan lancere en partner yderligere her på projektet. Så tusind tak for støtten. Tusind tak til alle jer, der ser med. Det er jo ting, der går hånd i hånd, at partner vil lege med. Hvis de kan se, at der er afspilninger herinde på kanalen. Hvis der er nogen, der subber herinde. Så fortsæt med at gøre det. Fortsæt med at sprede ordet, så vi kan vokse os større. Så der kan produceres meget mere indhold herinde. Det bliver rigtig godt, så følg med herinde. Der er masser af ting i støbeskeen, hedder det. Kan I have en rigtig god weekend. Vi ses derude. Ciao!